og velkommen til. Så er jeg sgu hjemme fra ferie igen. Og der har simpelthen været lidt video i løbet af ugen, som har været noget pre-recordet noget. Jeg kan se, at de ikke har fået sådan vanvittigt mange visninger, men det er også okay. Jeg kan også både selv tage video, når det er sådan noget up-to-date og ikke noget, der er pre-recordet. Men det er svært at optage med en bærbar, der kan trække Fortnite med 30 fps og en 3D resolution på 50% eller sådan noget. Så ja, det fungerede ikke rigtigt. Men jeg er hjemme igen, og jeg skal til at spille, og jeg ved, der kommer nogle nye challenges. Jeg går ud fra, at dem kan jeg måske kigge lidt på. Hvor de, jeg kan ikke slet ikke huske noget. Der er de. Skide godt. Okay. Damage Riggedy Rig. Den tror jeg, der er lidt bøvlet måske. Og så alligevel ikke, fordi... Er det der med nu? Nå. Kills i pladsen. Spurgte man hjem. Land at the Authority og COVID-25. Den er sværere. Nå. Catch a weapon at... Stats... Nå, okay. Okay. Derud. Okay, fang et våben. Skide godt. 10 kister, og så 100 kister. Recom... Jeg går ud fra... Jeg går ud fra, at det er recommended, altså at man foreslår det, at fire spillere, så den form for party assist. Soundbox i salt. Jeg ved ikke, om jeg når den der i dag, det må jeg se efter. Jeg købte det her fine skin, det så jeg, det var lige var i shoppen. Og hvis I skal købe noget i shoppen, så må I godt bruge kode KØNNE. Hashtag ad og reklame og alt det der. Er det noget spændende? Jamen, der så jeg godt, der var kommet. Ja. Det er også sådan, at jeg ved, at Rocket League, det bliver gratis at spille nu. Og der... Kan man, hvis det kan man spille over Epic Games, så hvis I køber noget ind på Rocket League for eksempel, så kan vi også godt bruge min kode snart. Jeg ved ikke, om man kan det lige nu. Det er lidt spændende. Jeg ved ikke, om der er nogen af jer spiller. Jeg spiller det meget, men jeg køber ikke så mange ting derinde, men jeg kan godt lige spille det. Nå, jamen, lad os bare komme i gang, tænker jeg. Det var det kommet... Ja, der er ikke nogen opdatering, men det er sikkert det, der har været i den opdatering, de lagde ind. For det eneste, de gjorde der, det var at fjerne bilerne. Ja, det er rigtigt. De kom ikke alligevel, hørte jeg. Nej, de fjerner bare alle bilerne. Nu er der så ikke nogen biler. Nå. Og jeg har en daglig, der skal harvest metalliker, så jeg skal fandme smadre nogle stopskilt. Det er faktisk nederen et eller andet sted. Nå, men, okay. Og tanken er blevet stor. Den lag... Wait, man har ikke noget cross her. Hvorfor har man ikke noget cross her? Jamen, du har sgu da aldrig haft. Jo, man har haft en lille prik, så man kunne markere. Ja. Jo, det er rigtigt. Jeg synes nok, at jeg havde svært ved at markere en lag med handen. Jeg var sådan, wow, plejer jeg virkelig at være så god til det. Ja, okay, skide godt. Så derfor. Make sense. Ja, det er ordentligt dig her. Ja, det er det. Åh, mit kæld. Wow. Joink. Der må jeg ikke få den mini, jeg har. Du må ikke få de choksplasser, jeg har. Wow. Er det fordi, jeg kan spille det endnu? Så... Jeg ved ikke. Kan du skal stoppe, hvis du har dine kills. Det er Memphis. Jeg har ikke sådan der. Høj, jeg måske. Ja, da. Sådan. Og jeg har tjekket den her gang. Har jeg det? Jeg mangler ikke en. Så skal du ikke brokke dig. Bare fordi jeg er joink. Det er typisk, der lige præcis ikke venter ind her endnu. Okay, what the mange bots? Det går jo, det var fordi jeg kan spille endnu, at det så er sådan... Men det kan være, at de har resettet lidt igen. Er den der? Jeg vil lige have den der charge. Hej. Charge. Nej, det var ikke charge. Der, charge. Hvor er den skraldespand inden i... Hvad fanden er det her noget? Jamen, det ved jeg ikke. Så skal man sådan hoppe over ned. Det er sgu da dårligt designet. Det. Og man kan ikke... ja, og man kan ikke smadre den. Okay. Det går vi lige... Det er måske lige her en du over på den, for det er altså ikke særlig smart lavet. Hop. Hej, AI. Lige. Jeg ved ikke helt om min bots, men jeg... Det er ham her i hvert fald. Han... Moonwalker. Sådan okay. Der. Der var to hårde, der kan noget våben. Okay. Man skulle have 3 kills i pladsen. Jeg har 9. Og det er alle sammen i pladsen, tror jeg. Så. Men det er så bots alle sammen. Men det er skidt noget. Lige meget. Er der ikke en eneste heroppe? Ja, en armorbox, ja. Sådan. Det var 1 ud af 7. Nok ikke herinde. Godt lige du. Vil jeg bygge en bolig i sådan en sikker? Jamen, det er så kan vi... Der er flere herinde. Så det gør, vi lander på den. Det er en AI, tror jeg. Nej, det ved jeg ikke. Ja, som om det er eller andre, ikke også ved AI. Nej, han bygger ham. Han bygger lidt mere, end de andre har med. Måske det er en upgraded AI. Et advanced AI. Han har været. Han er bare cracked. Han er bare knocked. Det var en rigtig spiller, ham der. Han er bare ikke helt god. Men altså... Det er jeg heller ikke. Det er jeg sgu heller ikke. Der er en på mig. Er den bot? Base matchmaking, er det bare at blive reset, eller? Jeg ved ikke, men ham der er den drog. Handgame. Han kom fra stormen af, så han smakker lige igen. Men er vi vel have en arm før skjold? Nej, så er der jo en tilbage. Jeg kan ikke lide den her lille hurtige her. Den mister alt forhold sin skud. Den redobler så også gevaldigt hurtigt. Jo. Nå, var det en sniper også, eller sådan noget? Det var der ikke. Der er det, jeg lige skal finde en sniper. Nate.
Ja. Der er en chest, der går åben. Kan du nå den? Hii. Åben med den. Det var det, ja. Nå. Den der. Ej, jeg er også nære. Den er jeg. Jeg ved ikke, er det nære af? Nej, ikke helt. Jeg tror bare, den er meget dårlig. Skal du skyde ham ud? Ja, okay. Hov. Det er måske det, den gætter af. Få den væk. Ej, det er pænt meget nære. Okay, jeg er klar på det vildeste trickshot. Nå, okay. Ja. Kom bare. Wait, what? Jeg teleporterede. Det er som, jeg teleporterede. Han har en sniper. Det er jo lidt træls. Ja, det. Den kunne jeg godt have brugt. Ja, den talte ikke. Okay. Men gider vi det? Skal vi lige bare tage den? First down below. A bit closer than we ever know. Jamen, jeg rammer tonerne perfekt. Ja, det gør du nemlig. Mm. Det er min ære, ja, hvor lander man herinde? Ikke? Jeg ved faktisk ikke helt. Jeg er bare landet sådan. Ja. Ah! Nej! Jeg kom til at samle ham op. Det er ikke mere til det der, du tænker over det. Der må du lige holde til. Ja. Hvorfor rammer det der ikke? Hvor er det møg, jeg kan. Han står med en sniper. Han er bare kridt ud. Skide godt. Kridt ud. Okay, det er en af jer, er det ikke? Hvad fanden er det? Hvad fanden? Du er dårlig kvinde. Han var alligevel nægt mig. Fik du ham? Næh, han gemmer sig. Hov, oh, undskyld for mig. Så jeg var med. Wow. Jeg ville jo have med dem der. Åh. Oh. Men jeg kan godt gå igennem dem til kæmpe. Ja, det var mig, der ikke gav det. Ja, du jørgede mig, så nu gik det dig. Tro. Jeg er så sur, at bilerne ikke er kommet med. Jeg er meget glad for, at de ikke kom i sidste uge, fordi så er jeg ikke blevet skammet. En lama. Så der er skjold, hvis du vil have. Jeg henter en lama. Jeg kan ikke finde noget snipe. Altså som jeg overhovedet. Det kan jeg heller. Men det plejer jeg godt, kan det der problemer. Jeg sniper faktisk ret godt her. Den her uge her. Nå. Så jeg lige junkede din powers. Det synes jeg faktisk, der er træls. Det synes jeg. Crack. Jeg må godt lige hjælpe igen. Jeg rammer ikke. Eller jeg cracker ham. En tilbage igen. Jeg rammer sådan, ja, faktisk ingenting. Så det er godt, du gør det. Shit. Han er her. Hvem ved han, hvor vi sidder? Han... Nej. Jeg blev bange. Han... Ud af hele, det burde jeg. Men gør jeg det hele? Nej, jeg tror bare, det er lidt der. Jeg dør lige sammen med os, okay? Fordi jeg pikker ikke sammen. Vi pikker ikke sammen lige. Jeg har ikke det her med. Jeg har masser af liv til at pikke af ham. Så. Masser af liv, faktisk. Ej. Ej. Er han skjold? Okay, han er skjold. Sådan! Ja. jeg skal lige bruge lang tid nu, inden jeg lige er klar, kan jeg godt mærke. Ja, det er okay. Ja, det er godt, du rammer noget. Huha. Level 100. Eller jeg ved ikke, om vi faktisk er level 100, om det var en glitch. Se noget sejt. Jeg kunne læse dine tanker. Okay, jeg er level 100. Jeg kigger altid helt nemt på noget af det. Kan du også se en whirlpool i det? Ja. Den forsvandt der. Okay. Jeg tænkte, hvad fanden? Nå, jeg kan stadigvæk se den. Nå, okay. Jeg fik et hus. Det har været længe. Jeg var der på. Hold nu op. Ja, det er selvfølgelig kommet tilbage igen, det er rigtigt. Men det var der før. Det her, det er, det kan jeg fortælle, det er mig nu i sommerhus, det er faktisk. Hvorfor det? Fordi det her landet vi, når vi skulle try hard, eller det gjorde vi en gang, og så sagde vi, når vi skulle til World Cup, fordi der kommer vi jo hen, fordi vi er rigtig gode. Ja, så er det her, det er vores sted, vi lander. For det her er hele tre kister eller sådan noget, så det er faktisk mere godt. Så. Hvor er der sådan en speciel kist? Det lyder sjovt. Om blå Charles. Ja, det jeg kan stadig ikke snakke. Ej, det har du aldrig kunnet sige. Nej, det er rigtigt. Wait, hvad fanden er det der? Er det en mand, der er lavet toiletter? Eller badekar, hedder han? Jeg ved ikke. Altså, der er ikke nogen fiskestring ude. Han er lavet ud af badekar! Du vil fjerne dine marker. Okay. Er der en gist?
Og han lavede toiletter også. Han har en toilet. Han har en kiste ind i maven, tror jeg. En flakon. ja. Lidt crash pads. En kiste. Kropsen. Jeg har også... Kan jeg spille? Jeg kan der. Skal det er jo udstoppet. Ej, det... Der må være et eller andet. Jeg ved ikke. What the fuck? Hvad er det der? Der er en flakon også. Jeg hører en XP-coin. Hvad er den herinde? XP-coin? Found it. En blå en. Her, derovre. Der er der sådan en ting med fiskestænger og hoppe huner i. Det var der i hvert fald. Fiske, sådan tynde. Ja. Er det bare her, eller hvad? Jeg ved ikke, jeg prøver. Det var en flopper, jeg fik. Jeg vælger så også fiske ned i et fiskehul. Jeg fangede en guldchar, sådan talte ikke, så du ikke her. Så jeg klager ikke over, at I fanger sådan en. Men det kunne da være fedt, hvis den lige stod det rigtige sted. Jeg har fanget kun fisk lige nu. Har der godt været, har lugter lidt af fisk i dag. Men det er fordi, at jeg kommer lige fra arbejde. Er det her? Nej, det er ikke her heller. Her hvorhen? Kunne jeg gøre det. Hvorhen? Ved at fiske sådan derud, som man er derude. Herude. Jeg har fanget... Jeg har fanget mig en fisk i dag, og så smagte børn. Nå, forstod jeg ovenpå. Kom op på min fiskestang. Jeg er altid frisk på, at der er en fisk, men et eller andet, jeg kan ikke huske. Ja, jeg kan ikke huske det. Sådan, nej, fuck. Med lakrids i køkkenet til sidst, kan jeg huske. Ja. Troede lige, jeg fik den. Så fanger jeg. Jamen, jeg har floppers, så jeg er good. Sådan. En grå pistol. Aldrig har jeg været så glad for at fange en grå pistol. Her. Det kunne jeg godt. Godt. Det var rigtig akavet, hvis jeg ikke har fået det. Boxes. Det skal gå stærkt. Ja, men jeg har tre floppers, så jeg kan godt tage noget zone damage. Ja, det hele der hus, det brændte ned egentlig. Så det er sådan lidt. Det er broken også. Så det er faktisk lidt broken igen nu. LOL. Der må være en af hende omvagen her. Please, der plejer at være en lige her. Er den taget? Det er den ikke. Det var en mere. Om igen. Og jeg har den der. Han er cracked, han er ude engang. Cracked en over Østers. Bare bliver med spray på ham. Edit! Edit! Gør det! Edit! Hvad regner jeg med at flyde det der, at jeg kan ramme ham igennem? Jeg ramte 2 sådan lidt. Det var lidt rigtigt. Han chokwave'er. Hvad er han lige her? Det er han ikke mere. Han er ramt, han død. Hvor er han der? Det er min chokwave launcher, Nå, det er mest ikke AI, jeg med mere. Det er altså noget. Det er lidt mere hyggeligt. Ja. Ej, det kunne godt have ramt, helt ærligt. Hvad er det for noget? XP-coin mere! Ja. Lige vand med fight, drenge. Jamen, de er ikke brugt en launchpad. Han havde noget healing. Jeg shotgunnede ham i luften, men... Nå, han havde chokesplashes. Nå, men de er lige der. Ja. Mød mine venner! Vi ligger der og biler deroppe lige. Og der var ham der. What? Okay, han er ikke ud. Hvordan døde jeg? What? Det forstår ikke. Det er nu så kære, ikke? Ja. Au! Han skulle bare først dig. Au! Altså, nu skulle jeg lade være med at throw det her, okay? Okay. Nu er du gået brokket over, at du er så dårlig hele dagen, så skulle du bare prøve at sige. Wait. Så pikker jeg ham. What the fuck? Okay. Yes. Vi vundt 3 gange, vi pikker Ace den sidste 3 gange. Ja. Ah.
Det er så også første gang, vi faktisk mødte rigtige spillere. Nej, vi mødte måske lidt i andet game, jeg ved. Ja, det er sådan mere og mere. Ja. Der er en anden boks her. Jeg kunne godt tænke mig nogle skud. Kan jeg godt stå. Giv mig lige noget godt her. Ej, en A'er. Okay, det er udmærket. Hvordan blev han? Hvor? Okay. Jeg forstår ikke, hvordan han kom derovre. Hvor fanden er den? Jeg fattede ingenting. Det var fucking ninja, mand. Nå, så slet ikke nogen. Så er det selvfølgelig træls at skaffe 500 damage, hvis der ikke er holdt. Hvad med hajer tæller det? Jeg tror ikke, det gør. Jeg er i hvert fald ret dårlig. Jo, det tæller. Hajer tæller. Au. Åh, nej. Jeg har lige fået en skar, så det bliver rigtig nemt. Wow. Like three something. Du kan skyde lidt på den. Jeg tror, jeg er færdig med den her haj nu. Det var lige, der var en person. Åh. Oh. Jeg healer ham lige. What? Han spod en fiskestang. Åh, oh, nej. Det var pallestedet tilbage. Der skal vi lige over på vejen. Gotta get some meds. På vejen. Det er overhovedet på vejen. Ej, en lille omvej. Men det er worth. Sleeping Woods. New location, der skal. Wait, den skal jeg også lige have. Sådan der. Jeg skulle bare lige en meter til højre. Det skulle. Så. Men der er stadig her mere. Ja. Uncracked. Ja. Oh fuck, det er jo hans. Det. Åh, oh, fik du ham. Okay. Ja, det kunne gå rigtig galt, det. Uncracked. Du kan godt være med det. Han har en RPG. Godt. Det er nok her. Når der er nogen helt andre. Ja. Han virker lidt productive. Død. Nice. Her. Se, der, her lyser det som om, der er en XP coin. Men der er ikke nogen. Jo, det er fordi, skal lige se, det skal lige se smart. Er den inde i? De blå, de er gemt. LOL. De er gemt inde i ting. Ja. Jeg kan ikke få den. Og den skal lige ind og ind. Sjovt. Personen gør det, jeg kunne høre det, bare sådan, hvad fuck skabt. Ja, der skal man smadre eller andet, før de kommer frem. Okay, det vidste jeg. Jeg troede, de var der som time dengang. Ja, det er lavet om. Okay. Jeg forstår ikke, hvad der skal. Han prøver at skyde mig ud i zoner med. Han er jo crazy. Hvad skyder jeg ned? Okay. Det redder faktisk mig. Det redder ja, mig. Han redder ikke sig selv. Han redder mig, men redder ikke. Nåååå. Ej, det hvor er også træls. Hvor havde han Nej, måske ikke så. Nu tager jeg den der. De fighter hinanden, og de er ikke sammen. Nå. Og der er en tilbage. Ja. Familien Storgård. Oh. Jeg crackede ham. Tror jeg. Ej. what the fuck? Der bygger han. Hvad laver han? Jeg ved ikke, hvad han laver. Yeah. Ej. Jeg fatter ingenting. Det gør jeg simpelthen ikke. Ej, jeg synes, det går lidt for koldt lige nu til det, går jeg sandt. Ja, det er ikke. Altså, jeg tænker på, at vi faktisk med rigtig spiller, men det går. Jeg ved ikke, om de har fjernet skill-based matchmaking. Eller om det er bare reset helt. Altså, det føles lidt mærkeligt. Jeg ved det her, det er fint.